Mit navn det er Connie Svarbo, og jeg er ny professor i STEM-uddannelse på SDU. Jeg er ansat på det naturvidenskabelige fakultet på Institut for Matematik og Datalogi. Og sammen med Nikolaj Elf og Thomas Skovgaard er jeg leder af Center for Grundskoleforskning. Og Center for Grundskoleforskning er en strategisk satsning på Syddansk Universitet. Det bliver drevet af de her tre fakulteter, det naturvidenskabelige, det humanistiske og det sundhedsvidenskabelige fakultet. Og Center for Grundskoleforskning har som ambition, at man gerne vil forske om, med og for grundskolen. Og det sker jo helt oplagt i tæt samarbejde med professionshøjskolerne. Og derfor er det en stor glæde for mig at kunne byde velkommen til det her webinar om universitetsskolen, hvor Dorte Carlsen og Alexander von Oettingen fra UC Syd vil fortælle om universitetsskolen og om UC Syds arbejde med det format. Og det er et nyt format i Danmark, men det er kendt fra Norge, Tyskland og Finland blandt andet. Formatet bygger på et princip om ligeværdigt samarbejde mellem forskellige deltagere, mellem studerende, lærere, læreruddannere og forskere. Jeg glæder mig rigtig meget til at høre om jeres erfaringer med universitetsskolen, og tusind tak for, at I vil dele dem bare med os alle sammen her i Center for Grundskoleforskning. Før jeg giver ordet videre til jer, vil jeg gøre opmærksom på, at vi optager det her webinar, og at vi også påtænker at gemme chatfilen, så I alle deltagerne er meget velkomne til at benytte chatten til at komme med både spørgsmål og holdningstilkendegivelser eller andre typer information, som I kunne have lyst til at dele med det her fællesskab af folk, som er interesseret i universitetsskolen. Jeg vil bede jer om at slå jeres mikrofoner på mute eller på stille. I behøver ikke at slå jeres videoer fra. Når man holder oplæg, kan det faktisk være enormt dejligt at vide, at der er nogle mennesker, der er derude. Så vi registrerer jo blandt andet, at folk nikker og sådan noget, selvom man ikke er i samme rum. Så I må gerne slå jeres videoer til, men bare slå lyden fra, fordi så reducerer vi baggrundsstøjen så meget som muligt. Og så skal vi jo selvfølgelig huske, at hvis man vil sige noget eller stille spørgsmål, så skal vi slå den til igen, lyden. Ikke? Men det har man altid meget sjovt med, når man skal lave sådan nogle webinarer her. Men jeg vil i hvert fald sige velkommen, og så vil jeg give ordet videre til Alexander og Dorte. Jamen, så vil vi sige tusind tak for invitationen til at fortælle noget om universitetsskolen. Og jeg tror, at vi lige vil sige indledningsvis, at I er så meget velkommen til at stille spørgsmål undervejs, fordi når man har arbejdet med et format så længe og arbejder i det, så er der også nogle ting, som man tager som selvfølgelighed efterhånden, og som kan være godt at få afklaret undervejs i den fortælling, man nu bringer frem omkring universitetsskolen. Så det er I meget velkomne til at gøre også undervejs. Man behøver ikke sidde og tænke, nu skriver jeg mine spørgsmål ned, og så stiller jeg dem til allersidst. Nå, men vi har forestillet os, at der sådan ligesom er tre hovedpunkter, vi vil komme ind på i løbet af det her oplæg. Først vil vi introducere, hvad er universitetsskolen overhovedet for en størrelse? Altså, hvad er det, vi forstår ved universitetsskolen, så man har en ramme at sætte det ind i? Så vil vi gerne give nogle praktiske eksempler på, hvordan gør vi så universitetsskolen for at få en fornemmelse af, at universitetsskolen er også noget, vi helt konkret gør sammen, de her forskellige aktører, som du også nævnte, Connie. Og så vil vi gerne slutte af det sådan, med den begrundelse, man kan sige, altså hvorfor er det så, vi mener, det er så vigtigt at bedrive universitetsskole, altså hvad er det for en større begrundelse, der er for det? Og i den begrundelse, der vil vi selvfølgelig også relatere til netop det, du også sagde, Connie, der er Center for Grundskoleforsknings ambition, nemlig at forske i med og om eller for grundskolen. Og hvordan reflekteres det så i det her format, som så hedder universitetsskolen her hos os? Yep. Nej, det var ikke sådan. Nej. Det her, det er den model, vi har anvendt, siden vi begyndte at bedrive universitetsskole, til at prøve at forklare, hvad universitetsskolen er for en størrelse. Og det er, man skal betragte det som en papkassemodel, der på mange måder skal udvikles videre og raffineres, men den har været et rigtig godt arbejdsværktøj i de år, vi har bedrevet universitetsskole, til at forklare for os selv, og også for dem, vi arbejder sammen med, hvad er universitetsskole for en størrelse. Figuren her, den viser jo på en måde en slags organisatorisk og strukturelt forsøg på at bringe
uddannelse og forskning og skole sammen. Altså de forskellige aktører sammen i det samme rum, om man så må sige. Og man kan sige, vi gør det jo ikke bare, altså det er ikke bare at sætte de her forskellige aktører eller institutioner sammen rent organisatorisk, men vi gør det også på et bestemt grundlag, nemlig på et pædagogisk grundlag, og det er også noget af det, vi vil komme tilbage til. Universitetsskolen ved UC Syd er udviklet i igennem et internationalt samarbejde, der har fokus på udvikling af kvalitet i læreruddannelse, altså det, som hedder Tequila-netværket, hvor der, som du også lige nævnte, Connie, det vi har skrevet i opdraget, indgår læreruddannere og forskere fra mange forskellige lande. Altså det er blandt andet NTNU i Trondheim, vi har samarbejdet med, det er Professionshøjskolen i Weingarten, det er fra St. Gallen, det er fra Finland, det er fra Flensborg Universitet osv. Så det har altså været en del af et større internationalt netværk også at få udviklet universitetsskolen. Når universitetsskolen hedder universitetsskolen, så er der ofte mange, der spørger, hvorfor hedder det universitetet, når det er en læreruddannelse, vi arbejder i og ud fra. Og universitetsskolen har sit navn, eller finder sit navn, eller har fundet inspiration til sit navn i universitetshospitalet, som jo netop er karakteriseret ved, at man i det samme rum har både forskere, patienter og dem, der uddanner lægerne. Der er selvfølgelig kæmpe stor forskel på et hospital eller på et sygehus og på en læreruddannelse og en skole, men intentionen om at bringe de her parter tæt sammen, altså et forpligtende samarbejde i det samme hus, om man så må sige, det er den ambition, der ligger i ordet universitet. Altså når vi låner det fra universitetshospitalet, altså, er det altså ambitionen om at bringe de her tre parter tæt sammen. Vi har bedrevet universitetsskole siden 2016, så vi har altså knap 4 års erfaringer med at bedrive universitetsskole på den her måde. Måske skulle vi lige sige, at vi har også en publikation, ja. Som noget af det, vi taler om, er den her også. Altså i publikationen er interessant på den måde, ikke bare fordi vi har skrevet den. Vi skriver selvfølgelig først omkring de ambitioner, der er med universitetsskolen, og de tanker, der ligger bag ved universitetsskolen. Men det, der måske er nok så interessant, det er også, at der er nogle af vores udenlandske parter, netop fra Tequila-netværket, der også har beskrevet, hvordan man bedriver universitetsskole i deres hjemland. Altså for eksempel er der perspektiver fra Norge, fra Finland og fra Østrig, altså bidrager fra de parter i den, og så man på den måde kan spejle og reflektere universitetsskolen ind i det. Jeg kan ikke læse titlen. Undskyld, den her er bare Universitetsskolen, og den er kommet ved Dafolo, på Dafolo-forlaget. Super. Ja. Yep. Så går vi videre. Men udover den internationale inspiration, der selvfølgelig ligger i universitetsskolen, så kan man sige, at det har også været vigtigt for os at beskrive og udvikle universitetsskolen på en måde, hvor det bygger på den læreruddannelsestradition, vi også har haft nationalt. Altså man kan sige, at i de knap 200 år, vi har bedrevet læreruddannelse i Danmark, der har vi bøvlet med de her problematikker, som vi også bøvler med i universitetsskolen. Netop at sige, hvordan får vi uddannelsen tættere på skolen, hvordan får vi skolen tættere på uddannelsen, hvordan får vi forskningen tættere på skolen, og hvordan får vi, om man så må sige, skolen tættere på forskningen. Det har der været nogle historiske svar på, hvis vi kigger tilbage i læreruddannelseshistorien. Nogle af de svar, eller to af de svar, som vi har som ligger som fundament eller noget af det, der løber op til universitetsskolen. Det er på den ene side forsøgsskoler, der har været bekendtgørelsesfastsat i læreruddannelsen igennem de sidste 100 år. Man kan sige, vi arbejder ikke med forsøg eller med øvelsesskoler nu, men de har været en del af læreruddannelsens historie. Der netop har været et forsøg på at bringe uddannelse og skole tæt på hinanden. Altså, hvordan kan man uddanne kommende lærere på en måde, sådan at de kommer tæt på skolen, og ikke bare altså denne her integration mellem det forsøg har været, eller det har været et forsøg på at integrere teori og praksis på den måde igennem en slags mesterlærerprincip. På den anden side så har man også haft, hvordan kommer forskning og skole tættere på hinanden, eller hvordan bedriver vi forskning på skolerne? Et af de begreber, der er sådan af i den danske læreruddannelseshistorie, det er forsøgsskoler, hvor man jo fra altså, hvor det har været et samarbejde mellem universitet og skole, og hvor universitetet i vid udstrækning har bedrevet forskning på skolen. Ikke altid med skolen, men på skolen. Det kender vi for eksempel fra etableringen af Danmarks Pædagogiske Institut i sin tid, den måde, man har bedrevet forskning på skolerne på der.
I universitetsskolen forsøger vi så at samle altså nogle elementer både fra øvelseskolen og fra forsøgsskoletankegangen og siger, jamen det er vigtigt i det samarbejde, vi kommer til at have med hinanden, at der både er mulighed for at øve sig i praksis, altså at vi både bringer skole, uddannelse og forskning sammen i det samme rum. Ja, og man kunne måske også kunne sige, at det der center, Connie, som nu er etableret, det kunne man jo også spørge, hvor ligger det henne? I forhold til, er det sådan mere øvelseskole, mere forsøgsskoleagtigt, altså mere, hvor placerer det sig henne? Det er også en spændende diskussion, ikke nu, men kunne være en spændende diskussion i hvert fald. Ja. Man kan i hvert fald sige, at modellerne her kan være med til at på en meget simpel måde at diskutere, hvad vi mener, når vi bruger sådan nogle forholdsord som i, med, om, for, mellem, over, under osv. Altså der ligger faktisk stor diskursiv kraft i, hvad det er for nogle begreber, man vi anvender. Hvad er det for en relation? Altså det er jo forholdsord, som netop angiver et forhold imellem forskning, skole og uddannelse. Så på den måde er det ikke ligegyldigt, hvordan man forholdsætter den relation. I UC Syd bedriver vi lige nu universitetsskole i to forskellige formater. Det ene format er det, som er, om man så må sige, UC Syds eget format, eller netop det format, hvor vi har indgået nogle forpligtende samarbejder med nogle skoler og nogle kommuner, som har været med til at udvikle universitetsskolen og vores forståelse af, hvad universitetsskolen er. Så det er i høj grad også noget, vi har opbygget i et helt praktisk og konkret samarbejde med de skoler og de kommuner. Og det fortsætter vi, og det er det, jeg vil give nogle eksempler fra nu om lidt, fordi det er det, vi har kendt, og det er det, vi har erfaringer med fra de sidste 3-4 års arbejde. Så har vi også fra foråret af bedrevet universitetsskole helt eksplicit sammen med Aabenraa Kommune, hvor det er hele Aabenraa Kommunes skolevæsen, det vil sige, det er alle lærere, ledere, både øverste ledelse og mellemledere, alle vejledere i Aabenraa Kommune, som vi hen over 4,5 år bedriver skoleudvikling sammen med, også sammen med forvaltningen. Så der har vi altså alle aktørerne involveret i sådan et kæmpe skoleudviklingsprojekt. Igen med alle de forskellige aktører, som der også var vist i den første model. Men det vil jeg ikke lige umiddelbart komme mere ind på nu. Vi kan se, om der er tid til det senere, men ellers kan vi... Nu tager vi et eksempel på, hvordan vi gør. Yep. Bare bladre videre til den næste slide. Ja. De skoler og de kommuner, som vi har udviklet universitetsskolen sammen med, og så meget modet, uden at vide, hvad universitetsskolen var, sagde ja tilbage i 2016. Vi vidste heller ikke rigtigt, hvad den var. Det var Kolding Kommune og Aabenraa Kommune og Esbjerg Kommune, og helt konkret tre skoler, de bød ind med hver en skole, og jeg skrev her ovenover i PowerPoint, det er sådan en slags sandkasse, og med sandkasse, der mener vi, at det er et eksperiment i vid udstrækning, eller på alle måder, hvor vi forsøger, uden altid at vide, hvor tingene de ender henne, og vi fortsætter at samarbejde med de her tre skoler, som et særligt spor i vores universitetsskolesamarbejde, fordi vi har brug for løbende at blive klogere på, hvad er universitetsskolen egentlig for en størrelse, hvad er det for nogle måder, vi gør universitetsskole på måder, som gør hinanden stærkere, altså som både gør, at vi kan bedrive bedre didaktisk forskning, at vi kan bedrive bedre læreruddannelse, at vi kan bedrive skoleudvikling. I første omgang er der en række fag, vi har haft med. Vi har ikke kunnet åbne op for hele pakken af grundskolens fag, men det er altså de her, det er dansk og matematik, naturfag, idræt, tysk og engelsk, og så i samarbejde med nogle underviserne fra de pædagogiske fag, for det har også været en af de ting, vi gerne vil styrke netop samarbejde mellem de pædagogiske fag og fagfagene i universitet eller i læreruddannelsen. Ja. Vil du skifte? Ja, det kan du. Hvordan gør vi så helt konkret? Fordi altså, en ting er, at man kan have ambitionerne om at samarbejde på denne her forpligtende måde. Som du også sagde, Connie, så har vi sådan en formulering, der hedder, at vi har et ligeværdigt, men forskelligt samarbejde. Og det er faktisk meget vigtigt, apropos det med de forhold, der er, eller de forholdsord, man anvender. Så har det været vigtigt for os i universitetsskolen at lægge vægt på, at det er et ligeværdigt samarbejde, men at man godt kan samarbejde ligeværdigt uden at blive til det samme. Altså man kan sige, at vi holder fast i, at forskere er forskere, der bedriver forskning, og der har en forskningsforpligtelse, der producerer viden til et forskningsfællesskab, der selvfølgelig også skal kunne komme læreruddannelsen og grundskolen til gavn, men at det er det, der er forskerens forpligtelse. Lærerens forpligtelse er at være lærer og udvikle sin undervisning, udvikle sit fag,
sin fagdidaktik, og vi vil jo gerne på den måde, vi samarbejder og styrke det, man kan kalde lærernes pædagogiske takt. Altså man kan sige, at styrke lærernes dømmekraft, at styrke de valg, fagdidaktiske valg, som læreren skal træffe i undervisningen i praksis hele tiden. Og det tror vi på, at man kan styrke igennem blandt andet det samarbejde, den måde, vi samarbejder på her. På samme måde skal læreruddanneren være læreruddanner, og det kommer vi tilbage til. Hvad vil det egentlig sige at være en undersøgende, eksperimenterende, forskende læreruddanner? Og så selvfølgelig, den lærerstuderende skal være lærerstuderende. Det vil sige, at vi har meget aktivt lærerstuderende med i det her fællesskab. Men det, de skal, det er jo, de skal jo øve, udkaste, prøve, for at kunne blive en lærer, der skal kunne gøre nogle af de ting, så de indgår på den måde i fællesskabet. Men det er det, vi mener med, at det er et ligeværdigt. Altså det er ikke, fordi der er et hierarki imellem, heller den vidensproduktion, som foregår. Det er ligeværdigt. Altså den ene viden er ikke mere fin end den anden, men den er forskellig, ligesom at vores roller er forskellige. I denne her, altså, og det er meget svært at prøve at synliggøre meget kort, hvordan vi så gør det, altså hvordan tager vi det alvorligt. Jeg giver et eksempel fra danskfaget, fordi jeg selv er lektor i dansk og indgår i det fagdidaktiske eller det dansdidaktiske fællesskab. Og der gør vi det på den måde, det er meget lineært fremstillet, når man fremstiller det sådan her. Det burde i virkeligheden have været en masse cirkler, fordi samarbejdet er i vid udstrækning det, man kan kalde rekursivt. Altså vi går frem og tilbage i udviklingen. Det modellen måske kan vise, det er, at vi har, altså der er to, der er nogle formater for samarbejde. Altså for det første så er lærerne på de her universitetsskoler, de er faktisk blevet opkvalificeret. Det vil sige, de har taget noget diplomuddannelse i, hvordan undersøger man pædagogiske praksisser. Og der har vi med udgangspunkt i det obligatoriske diplommodul, har vi prøvet at tilpasse det, sådan så at det faktisk får fokus på både begrebet undersøgelse, altså hvad vil det sige at undersøge noget, og hvad betyder det, når det så helt, altså det genstandsfelt, vi undersøger, det er pædagogiske praksiser, altså prøv at tage det alvorligt, så det ikke er sådan en helt almen generisk undersøgelseskompetence, men at det er en undersøgelseskompetence, som knytter sig til, at det er pædagogiske praksiser. Og så mødes vi i det, som vi her kalder fagdidaktiske seminar, der tager form af møder, hvor vi simpelthen sådan rent fysisk mødes rundt omkring et bord og diskuterer med hinanden. I de diskussioner, det er det, jeg vil prøve at komme ind på nu, hvordan vi så tilrettelægger sådan nogle undersøgelsesprocesser. I det danske didaktiske undersøgelsesfællesskab, der har vi sat fokus på mundtlighed i modersmålsdidaktikken, som der både er forskningsmæssigt interessant, fordi der er et gab, altså der er simpelthen noget, som vi hverken nationalt eller internationalt har tilstrækkelig viden omkring, men som også viste sig var interessant for lærerne. Vi havde det første år to lærerstuderende, som simpelthen var meget pligtopfyldende og var meget interesseret i at komme i gang, og da vi var lidt famlende i starten for, hvordan de egentlig kunne komme i gang, så startede de med at gå rundt på, de var på en skole i og i 14 dage fulgte de alt dansk undervisning, altså al den dansk undervisning, de overhovedet kunne komme til at se i løbet af to hele uger, noterede pligtopfyldende alt, hvad de observerede undervejs, og kunne jo derfor fremlægge sådan et øjebliksbillede af, hvordan ser dansk undervisning ud på denne her skole. Så på den måde fik vi skabt et første indblik i de eksisterende praksiser, som jo skaber den her nysgerrighed, både hos lærerne, hos de lærerstuderende, hos læreruddannerne og hos forskerne for, hvad er det egentlig? Hvad er det egentlig, der foregår, når vi samtaler i klasserummet? Altså det, når vi har fokus på mundtlighed, både undervisning med mundtlighed og i mundtlighed inden for danskfaget. Og man kan sige, at det her indblik var med til at skabe det man kan kalde en problematisering. Ikke? Altså at man får øjnene op for, hvad er det i vores hverdagspraksiser? Vi pludselig stiller spørgsmålstegn ved, når vi får sat billedet op på denne, eller får præsenteret billedet på denne her måde. Så har vi gjort det, at vi har, altså så kunne man jo gribe det an på mange måder derfra. Man kunne godt forestille sig, at vi har jo deltaget i mange andre forsknings- og udviklingsprojekter, hvor man så kommer og siger, nu præsenterer man så for eksempel nogle nye didaktiske greb, som lærerne så kan tage i anvendelse, og så kan de på den måde prøve at udvikle deres undervisning, og så kunne vi følge med i det. Her har vi gjort det på en anden måde. Der har vi gjort det på den måde, at vi har bragt vi har som forskere lavet den og udvalgt nogle, det vi vurderer som nogle helt centrale forskningsartikler, vi har bragt ind i det her fællesskab, og som vi har læst med hver vores blikke, og det vil sige, at vi får noget forskelligt ud af, når vi læser sådan en tekst. På baggrund af det, og på baggrund af det arbejde, vi ellers har lavet sådan forskningsmæssigt fundament under det, og på baggrund af de
visioner og drømme lærerne har for, hvordan ser klassesamtalen i den ideelle verden ud, så har vi opstillet nogle principper for, hvad kunne centrale principper for den gode, i det her tilfælde for eksempel, den gode klassesamtale, hvad kunne det være? Og derfra så har vi faktisk, og nu brugte jeg begrebet pædagogisk takt før, og nu siger jeg det på en anden måde, at vi har oplevet, at i universitetsskolen, der skal nogle gange utakt til for at skabe takt. Forstået på den måde, at lærerne jo, da vi først havde udviklet de her principper, som var nogle mere overordnede principper for, hvad der kunne karakterisere den gode klassesamtale, så går lærerne jo i gang med at udvikle deres undervisning. Det vil sige, at de udvikler eksperimenter, som de afprøver og udvikler nye eksperimenter, hvor man kan sige, at forskning er jo en meget mere træ størrelse, hvor man hen over tid for at gøre ting mere solide. Jo udvikler tingene, det kan lærerne ikke stå og vente på, så på den måde er der jo utakt i vores arbejdsrytme, men vi mødes til de her fælles seminarer og diskuterer med hinanden. Og lærernes afprøvninger af de her didaktiske eksperimenter fungerer jo samtidig som empiri i vores forskningsprojekter. Så på den måde så sker der altså nogle mødesteder i de her fagdidaktiske seminarer. Jeg tror, at det her med, at der er de, og på den måde kan man sige, der er det her, nogle gange så kan de være meget forførende, sådan nogle cliparts, eller den måde, som de stiller op på her. Men det, der kan være en central pointe i måden, de stiller op på her, det er faktisk de mellemrum, der er imellem de forskellige faser her, fordi det er de mellemrum, der gør, at læreren kan træffe valg, forskeren kan træffe valg, og læreruddanneren kan træffe valg i forhold til de konkrete praksiser, som man udvikler. Så det er der faktisk set i universitetsskolen en vigtig pointe i. Ja. Fik du sagt, at noget af det, vi laver her, er jo også meget fagligt. Det er fagene. Ja, det er fagene. Det er fagdidaktik, det er fagene, der er meget i centrum, eller har været det. Det ved jeg ikke om... Udgangspunkt. Altså, du giver et dansk eksempel, ikke? Man kunne have taget matematisk eller naturvidenskabeligt også. Jeg går videre. Ja, altså man kan sige, det er jo nogle meget, på den måde er det jo nogle meget konkrete og praksisnære fagdidaktiske problemstillinger, det er sprunget ud af. For eksempel i idræt, altså hvordan arbejder man med teori i idrætsundervisningen? Det er jo kommet ind efter idræt blev prøvefag, betød det også, at man blev nødt til at tage det at arbejde med teori i idrætsundervisningen op på en anden måde. Og derfor har man, og det er jo også sammen med forskere fra SDU, fordi flere af vores forskere jo samarbejder med også i vores forskningsfællesskaber med kollegaer. Men altså, der er noget af det, man har arbejdet eksperimenterende med, det er jo, hvordan kan man inddrage teori i idrætsundervisningen? Altså, hvordan kan man gøre det på en meningsfuld måde? I naturfagene, der er det modelleringsbegrebet, altså der har Claus Avning jo bygget det op, altså integreret universitetsskole samarbejdet i hele sit PhD-projekt. Det vil sige, at han har altså faktisk gennemført sit PhD-projekt sammen med lærerstuderende, sammen med lærere og sammen med læreruddannere. Så hans PhD-projekt har faktisk taget form i det her undersøgelsesfællesskab, så der har været mange involveret i det. Vores fagdidaktiske fællesskab i tysk, de er jo også integreret i det, at den sprogsats, der er i Center for Grundskoleforskning, så der er jo tæt anknytning til det. Men de har så nogle års erfaringer fra deres hidtidige samarbejde, men går jo nu ind i det forskningsprojekt, de etablerer omkring flersproghed, sammen også med Nationalt Center for Fremmedsprog. Så altså det, på den måde er det jo koblet op på de her. Jeg har tilladt mig at tage et eksempel med her også fra Danskfaget, som er en webdoc, vi har produceret for Nationalt Videnscenter for Læsning, eller den er udkommet på Nationalt Videnscenter for Læsning, og det er ikke fordi, jeg vil gennemgå hele den nu, eller de eksempler nu, men bare sige, der kan man jo gå ind og se eksempler på, hvordan der netop bliver produceret viden, forskellige typer af viden i det her projekt. I denne her webdoc, der er både eksempler på studerendes bachelorprojekter, altså hvad er det for en viden, den lærerstuderende producerer i det her. Der er eksempler på lærere, der fortæller om, hvordan de har arbejdet med, der er for eksempel en lærer, der fortæller, hvordan hun har i klassesamtalen ladet sig inspirere nogle greb fra den filosofiske samtale og integreret dem i den måde, hun har opbygget klassesamtalen på. Og der er en anden lærer, der fortæller om nogle konkrete eksempler på nogle didaktiske greb i forhold til at inddrage flere elever stemmer i klassesamtalen igennem det hun kalder sådan en eksternalisering af elevens private skrivebord. Hvordan kan vi få det gjort fællesgjort?
Og der er også eksempler på forskningsbidrag, altså tekster, som forskere og læreruddannere har produceret. Så det er et meget, altså det er et meget overskueligt sted at se, hvordan det faktisk også bliver til vidensproduktion, det der sker i de her fællesskaber. Ja, jeg ved ikke, nu går vi ind i et nyt emne, og jeg ved ikke, er der nogle spørgsmål, som vi må, nogen har på hjertet, så vil det i forhold til den her del, som jo prøver at give et indblik i, hvordan vi arbejder med universitetsskolen, og hvad det hele ideen egentlig er. Men hvis ikke der er, så går vi videre. Så jeg bare et enkelt, og det er et meget praktisk spørgsmål, men det du nævnte, Dorte, med det webdoc, kan du måske lægge et link eller lignende i chatten, eller hvordan kan folk få adgang til det? Til det der webdoc? Ja, ja. Det fungerer som et link, det her. Det er sådan et link, så når I trykker på det, når I ja. Får... Eller så når vi sender spørgsmål ud, så gør ja. Vi det, ja. Det er fint. Okay, super. Ja. Er der nogen andre, der... Kan du gå ind nu i det, uden at vi bliver kastet ud? Sådan? Ja, nej, det er fint. Det er fint med de der slides, tænker jeg. Nå, det kan man se her. Der kan I se her, hvis der ikke kommer ind, hvordan det fungerer. Også med videoer og ja, altså hvad der ellers er. Didaktiske ting. Ja. Yep. Er der andre spørgsmål? Ja. Er der nogle spørgsmål? Kan I høre mig? Ja. Det er Tina. Ja. Hej Tina. Okay. Jeg var lidt sent inde, men jeg synes det var meget interessant, det du sagde med, at man nogle gange skulle være i utakt for at få de her processer til at fungere mellem flere forskellige institutioner og flere parter. Ja. Og så sagde du noget om mellemrummene. Hvad er det? Jeg forstod ikke helt præcis, hvad der sker i de mellemrum, men det synes jeg er meget interessant. Ja. Altså, jeg kan prøve at forklare det på den måde, at vi er jo vant til ofte at være i sådan nogle processer her, hvor man har for eksempel 3 år, hvor man er sammen med lærerne, ikke? Og så designer man nogle sammen med lærerne, altså i respekt for de, hvad kan man sige, de perspektiver, de kommer med, så designer man noget, men så kører det jo egentlig ofte meget på forskningspræmisser, altså så skal man gennemføre nogle eksperimenter i løbet af det næste stykke tid, og så følger vi op på, hvad sker der så, og så i den kadence, som der nu ofte er i et forskningsprojekt, men fordi det her det er et langstrakt samarbejde, så har vi lagt op til at sige, at vi har en anden langsommelighed, vi kan tænke ind i projektet, samtidig med, at der er en anden omsætningshastighed for lærerne. Fordi det, der sker, det er, når vi har formuleret nogle principper, for eksempel i det her tilfælde for klassesamtalen, hvad kunne det være? Og det er jo inspireret af blandt andet det, du har skrevet, Tina, og det Retsniska og andre har skrevet omkring klassesamtale. Så har vi opstillet nogle principper for det. Det, der så sker, det er, at lærerne bliver inspireret af det. Når man har siddet og læst en teoretisk tekst, og man har formuleret principper for sådan noget, så bliver man jo inspireret og får lyst til at gå ud, fordi man har været igennem den problematiserende fase omkring sin egen praksis, så får man jo helt, tror jeg, næsten naturligt lyst til at gå ud og prøve nogle af de her ting af, så man eksperimenterer egentlig, hvad kan man sige, ud fra sin, og det er der, jeg mener, at den pædagogiske takt træder i kraft, ikke? Man oversætter sådan set, eller man transformerer denne her forskningsviden til en handleviden i praksis, ikke? Og så er det egentlig de transformationsprocesser, der bliver interessante. Så kan vi, som jo man kan sige, hvis man står i et forskningsmål, så er man jo i et helt andet langsomt drive, ikke? Hvor man jo så følger op på løbende, så besøger man og ser, hvad sker der så på nuværende tidspunkt. Vi udvikler videre på de her didaktiske greb, og så går der et stykke tid igen, inden man besøger. Så på den måde, så har min oplevelse været, at det der med, at vi nogle gange beskriver, altså, og det gør vi jo, det gør jeg også i mange andre projekter, men så kommer vi til at beskrive det som om, at vi sådan er meget i takt, altså alle de aktører, der er, ikke? Der har min oplevelse været her, at hvis vi faktisk meget, altså vi kan gøre det til en konstruktiv, til et konstruktivt benspænd, at arbejde i utakt, fordi det åbner for de mellemrum, hvor vi styrker lærerens valg, det åbner for, at vi kan blive i vores banehalvdel og have de nysgerrige øjne på det, spille ind med det, som vi kan, netop de teoretiske benspænding. Ja, altså det, at I har længere tid, det er super vigtigt, ikke? Altså det er simpelthen så godt. Det der med det der utakt, som Dorte nævner, det synes jeg bliver mere og mere, hvis man kommer meget ind i det arbejde, også når vi har noget med skoleledere. Skoleledere, der har igen en anden logik, en anden tidsfaktor. Der skal ske noget her, og en forsker, der har et langt perspektiv, og bringe de forskellige takter på en eller anden måde
i sådan et utakt system, som anerkendt. Det er meget, meget spændende. Meget spændende. Ja. Det er i hvert fald, jeg synes, det er noget, som vi oplever tit. Jo, netop det der med, som du siger, altså, vi ved alle sammen godt, for eksempel, at skolelederen er enormt central for en skoleudvikling, men hvordan får vi taget alvorligt, som du siger, den oplevelse, man har, det er, jamen skolelederen er i et helt tredje måde i virkeligheden, hvor de har en anden, altså, hvordan får vi taget den skolelederpraksis alvorligt, når vi gerne vil samarbejde, i stedet for, at vi, altså, hvad kan man sige, altså, at vi får taget udgangspunkt i det, som er skolelederens hverdagsvirkelighed. Ja. Jeps. Vi kommer lidt tilbage til det der spørgsmål i forhold til takt, utakt, når vi kan eksperimentet. Fordi det vi tænker nu her, lige at gå ind i, det er sådan måske mere de ting, som vi talte meget om, da vi gik i gang med hele universitetsskolen, og hvad er det for en forskningsbegreb, der ligger i det, og sådan noget. Og vi har kaldt det her forskning og læreruddannelse 4.0. Det er for at vække lidt interesse. Det er altid sjovt, sådan, du ved, 1.0, 2.0, 3.0, 4.0. Folk tror, vi er rigtig langt, når vi kalder det læreruddannelsesforskning, det er 4.0. Så derfor er det sådan et slags brand, kan man sige. Men det, der er vigtigt, det er at stille sig det spørgsmål, hvad er det egentlig for en, forskningsbegreb, læreruddannelsen har? Og der har vi, hvis man kigger på de evalueringer, der har været i forhold til læreruddannelsen, og der har jo været meget, altså læreruddannelsen er de sidste 10 år faktisk blevet lavet om 5 gange, kan man sige. I løbet af 10 år, 5 gange har man lavet noget om, og hver gang drejer det sig altså om, hvordan bringer man mere forskning ind, eller hvordan kommer viden tættere på læreruddannelsen, og hvordan kan man fra læreruddannelsen også påvirke skoleudvikling og således. Men den nyeste evaluering af læreruddannelsen, den siger jo meget tit, eller meget præcis, at det, der er vigtigt, det er, at vi får sådan mere praksisnær forskning og forskningsbaseret praksis. Og det er faktisk en meget interessant ting, hvad det så ligger, hvad ligger i det, at noget er praksisnær forskning og forskningsbaseret praksis. Det er i hvert fald noget, som vi har talt om meget i forhold til hele universitetsskolen. Og universitetsskolen ser vi som et virkelig godt format, kan man sige, eller en platform, eller nej, platform, det er format, for at kunne bedrive både praksisnær forskning og forskningsbaseret praksis. Det synes jeg også tydeligt har vist med hele de eksempler, som der har været. Men det er altså, læreruddannelsen står i et eller andet vadested og har gjort det i længere tid. Hvordan får vi det her vidensbegreb tydeligere frem? Og der har vi jo nogle forskellige traditioner også. Vi har sådan kaldt det her, der er sådan et paradoks i tiden, fordi man kan jo sige, vi befinder os i en situation, hvor vi aldrig har forsket. Vi forsker rigtig meget i både skole og også med, på læreruddannelsen. Og på den måde har man den fornemmelse, at alligevel står vi med det spørgsmål, hvad er egentlig op og ned på det hele? Altså, vi har investeret ekstremt meget i uddannelsesforskning, og alligevel så mener vi ikke rigtigt, vi ved, hvordan det hele skal være. På en anden måde er der sådan en paradoks, som man kan sige, at forskning, uddannelsesforskning er meget massivt, men på en eller anden måde har man fornemmelsen af, at man lærer professionen som en pædagogisk, kan man sige, profession, altså som et didaktisk professionel profession, ligesom forsvinder ud af det her. Og så kan man jo stille sig det spørgsmål, det har vi i hvert fald diskuteret rigtig mange gange inden for universitetsskolen også, det er, bliver man egentlig bedre læreruddannet ved at have forskning? Altså, har de brug for forskning? Der er jo nogen, der vil sige, jamen, hvorfor skal en lærer egentlig have så meget på sit studie, altså ind i sin studie? Hvorfor skal der være så meget forskning? Hvad gør forskning egentlig godt for? Men det er i hvert fald noget, som vi har diskuteret. Så spørgsmålet er, hvad er det for en forskning? Hvad er det for en forskning, læreruddannelsen har brug for? Og det synes jeg, det er et åbent spørgsmål stadigvæk, som jeg håber også, at centret kan være med til at diskutere. Jeg ved godt, at centret ligesom drejer sig mere om folkeskolen eller skolen, men alligevel er det også interessant at stille sig et spørgsmål, hvad er det egentlig for en forskning, som en læreruddannelse har brug for? Og hvis man kigger, og det er virkelig meget overordnet,
hvis man ser sådan overordnet på det, så findes der forskellige, vi kalder det sådan videnskabsparadigmer. Der er det åndsvidenskabelige paradigme. Altså hvis man, der er forestillingen jo den, at man bliver en god lærer ved at tilegne sig teksten og traditionen. Det var vel det, som de kørte meget i, ikke? At man skal vide, hvad er det for en tekst, der er ligesom standarden for det at være en lærer i en institution, som formidler, kan man sige, vores historiske kultur og så videre. Så det kan siges meget mere om. Det er det åndsvidenskabelige paradigme, og det er blevet afløst, som I sikkert jo alle sammen ved, af mere et uddannelsesvidenskabeligt paradigme. Og her i det uddannelsesvidenskabelige paradigme, der er det, man lægger meget vægt på her, er jo på en eller anden måde den der funktionsopdeling mellem forskellige institutionelle aktører. Man har universitetet som aktør, man har professionshøjskolen som aktør, og man har jo på en eller anden måde også nogle bestemte krav, altså det er der, hvis man for eksempel har det luhmannske perspektiv, den her binære kodering, altså forestillingen om, at der er noget, der hedder sand, falsk, og det er videnskaben, der arbejder med sand, falsk, for eksempel, ikke? Professionshøjskolen arbejder mere med begrebet brugbarhed, ikke brugbarhed, men det er i hvert fald samme tankelogik, at der er på en eller anden måde sådan en binær kodering, der ligesom ordner videnskabens felt. Et andet meget fin tankegang i uddannelsesvidenskaben, det er også det her teaterperspektiv, som en tysk professor i pædagogik, Johannes Bellmann, har gjort stærkt. Altså den her forestilling, at uddannelsesforskning, uddannelsesvidenskaben har et teaterblik, ligesom teaterkritikeren kan sidde og se på en teaterforestilling, så ser forskeren på det, der sker i klasseværelset som en slags teaterforestilling, men han selv er uden for scenen. Han sidder med et langt, langt afstand på scenen. Det er også en, kan man sige, jo en logik, som forskning, uddannelsesvidenskabens paradigme har. Og så har vi, man kunne stille dig det spørgsmål om, skal vi have forskning på læreruddannelsen, fordi at folkeskolen, eller når de studerende i kraft af deres studie, skal lære sådan et teaterkritikerperspektiv, altså på afstand, for at kigge på afstand, eller hvad er det for et forskningsbegreb? Men uddannelsesvidenskaben har den der forskning om, at man er på afstand. Og det samme med det giver sådan nogle forskellige dikotomier mellem teori-praktisk clashet og sådan noget, som man kender. Altså forskeren, der ved, egentlig ved forskeren mere, end læreren, der står på scenen. Egentlig ved teaterkritikeren mere om skuespillet, end skuespilleren selv, der står på scenen. Og det er den her, det er den her sådan mere dikotomi, der ligger i det. Så har vi prøvet på at arbejde med et mere, jeg har sådan et lille drillende eksempel fra en af uddannelsesvidenskabens store forskere. I kan se den her tekst. Hvis man spørger uddannelsesforskningen, John Hattie især, hvad er egentlig undervisning? Så vil I kunne se, at definitionen på undervisning, den er, at undervisning er en målrettet aktivitet, som foregår under forventning af, at der er en sandsynlighed for, at bestemte indsatser fremkalder bestemte effekter. Hvis man tager, det er en uddannelsesvidenskabelig beskrivelse af, hvad undervisning er, og det har man jo brug for, fordi man skal ligesom iagttage undervisning, og derfor har man brug for nogle forskellige koder. Men erstatter man undervisning med for eksempel reklame, så vil man sige, at reklame er en målrettet aktivitet, som foregår under forventning af, at der er en bestemt sandsynlighed for, at bestemte indsatser fremkalder bestemte effekter. Det er reklame, det ved vi jo. Man kan tage det for seksualiteten, ikke? Hvad er sex? Jamen, sex er en målrettet aktivitet, som foregår under forventning af, at der er en bestemt sandsynlighed for, at bestemte indsatser fremkalder bestemte effekter. Pointen med den her sætning er ikke at kritisere det her, men det er, at I kan godt se, at man tømmer det pædagogiske sprog, eller de pædagogiske begreber, for mening. Altså det bliver uskifteligt, og det er de samme metoder, man bruger for at iagttage ting. Så derfor har vi tænkt, eller også ikke bare vi, men jo flere, kan man have et andet paradigme? Og der prøver vi på at gå den her mere professionsteoretiske paradigmevej. Altså hvor
vi ligesom, hvor læreruddannelsens studerende og hele forskningen inden for læreruddannelsen jo kvalificerer sig til en pædagogisk-didaktisk profession, der foregår i skolen. Altså i øvrigt også noget, som vi har talt meget om, at det er en forskning, som prøver på at tage det meget seriøst, at det foregår i folkeskolen, i skolen, med fag for eksempel osv. Så det er sådan en videnskab om og til praksis, og det er jo en klassisk formulering af den pædagogiske videnskab, at den altid er om og til praksis. Den har både en kan man sige, et blik på, men så skal den også samtidig, vil den gerne normativt gøre en praksis stærkere, udvikle den osv. Og så har vi også arbejdet meget i forhold til universitetsskolen med eksperimentbegrebet, og der kommer vi måske i noget af den samme diskussion, vi lige havde med Tina med mellemrummene. Altså eksperimentet og den forståelse af, hvad er egentlig et eksperiment? Og vi skal nok prøve at uddybe lige straks omkring eksperiment som en slags praksis eller et videnskabeligt eksperiment. Og det er meget vigtigt. Måske også før jeg går det ind, så har vi også, jeg ved ikke om vi kan se her nede, vi prøver at arbejde med et begreb, ikke bare teori, praksis, men vi prøver at arbejde med teori, empiri og praksis. Og det kommer vi lidt tættere på, når vi har tid til det, jeg ved ikke. Men lidt tilbage til det med eksperimentet. Vi kender jo eksperiment og eksperimenttankegangen fra forskellige områder. Vi har det som videnskabelig metode inden for den naturvidenskabelige forskning. Vi har det som en problemløsning, intelligent problemløsning hos Dewey, pragmatismen. Vi kender det også inden for det mere eksperiment som en menneskelig praksisform. For eksempel også det religiøse, ikke? Grundtvig, det guddommelige eksperiment og sådan noget. Og så kender vi det faktisk også som eksperiment i det pædagogiske. Altså hvor det pædagogiske eksperiment går på, at man bevæger, eller man er med til som lærer, for eksempel, at bevæge andre til nogle indsigter og til nogle forståelser, men altså uden at der er en normativ fast ramme. Og det kan man, måske har vi prøvet at se de her forskellige eksperimentformer, altså pædagogisk eksperiment, som meget mere meningsudkastende og meningsbestemmende af en praksis. Og så det mere kausalanalytiske eksperiment, som er jo mere forskningen af den mere naturvidenskabelige tilgang til eksperimentbegrebet. Altså man har nogle hypoteser, og man med de hypoteser afprøver man det ude i praksis. Og så kommer man tilbage, og så har man nogle konklusioner. Så vil vi sige, at det som Dorte også har beskrevet med det arbejde, hvor lærer og forskere og læreruddannere, studerende er sammen, der eksperimenterer de i den forstand, at de jo giver et meningsudkastende blik på noget. De skaber en meningsfuld praksis. De finder den ikke derude. De iagttager den ikke bare derude. De skaber den rent faktisk sammen. Og det er det, der er så, kan man sige, det er det der med takt og utakt. Ikke? Der er sådan et utakt, som er meget meningsskabende. Også fordi det er forskellige, som Dorte var inde på, forskellige aktører med forskellige tilgange til det. Ja, vi har så også arbejdet meget med, igen, det her, som jeg prøvede på at sige, med, hvad er det egentlig for nogle videns, og jeg ved faktisk ikke, om man skal kalde det vidensdomæner, eller områder, eller hvad man skal. Men I kender alle sammen jo det her med, at praksisteori, teoripraksis, det er det, vi taler meget om. Og vi har prøvet på i universitetsskolen mere måske at tale om tre områder, der er vigtige, der betyder noget. Og dem genfinder vi både i folkeskolen, lærernes univers, kan man sige, men også på læreruddannelsen. Altså det, at man har både en praksis, man har en teori, og man har en empiri. Og det er klart, at så har vi givet det her nogle betydninger. Teori er for eksempel den mere sammenhængende, udkastende, begrebsmæssige sammenhæng i at beskrive et fænomen, kunne man sige. Hvorimod empiri er et forsøg på at fange virkeligheden med bestemte forskningsmetoder, redskaber, kvantitativt, kvalitativt. Altså det er en anden form for viden,
hvor teorien er mere beskrivende og mere samskrivende i begrebsform, så er empirien mere det at fange en virkelighed og gøre den til genstand for data, som så kan tolkes osv. Og praksis er den mere levende gjorte, det at jeg står i noget kropsligt, at jeg får erfaringer, nære erfaringer i et, kan man sige, et pædagogisk miljø, eller et didaktisk, fagligt pædagogisk miljø i skolen. Og vi har, det der er for os vigtigt i universitetsskolen, det er egentlig ikke at dyrke nogle af områderne for sig selv, men at lave transformationen. Man kan sige, de gule pile i modellen er sådan set det mere afgørende, lige tilbage til det der med mellemrummene. Altså de forskellige perspektivskifte. Det er, at man kan transformere en teori, og man kan transformere den teori til nogle empiriske instrumenter eller greb, og man kan faktisk transformere data til noget praksis, altså noget, som beskriver, giver mening for den, der er i det. Og de studerende, hvis man skal bruge forskning på læreruddannelsen, så skal man måske se forskning ikke så meget, at man får at vide, hvad der virker, men mere at man perspektivskiftet, har vi kaldt det. Altså man prøver at forstå, at man kan fange en didaktisk, fagdidaktisk eller pædagogisk virkelighed i klasseværelset ud fra forskellige. Altså man har sine egne erfaringer, og så er der empiriens fremmedgjorte erfaringer, hvis I forstår, så dataagtige. Ikke? Vi har også flere forskellige praksisformer, som vi har i spil, som man også kan bruge til at forstå, hvor, altså ikke bare, altså ja, nej, ja, altså at der er forskellige former, og det studerende skal prøve i deres uddannelse at forstå disse her forskellige former. Og så har vi transformationen mellem teori, empiri og praksis. Det er i hvert fald sådan nogle mere grundlæggende tankegange, som vi har tænkt. Jeg ved ikke, skal vi tage den her også? Den her? Tør vi det? Tiden tager i betragtning. Der er noget, vi ikke vil vise. og jeg tror også, det skal vi ikke lade være, fordi ellers får man, men det er bare for at understrege, at universitetsskolen, der ligger bag universitetsskolen, og der, det er vi slet ikke færdige med, forestilling om, hvad er det for en forskning, der er vigtig for en læreruddannelse, men så sandelig også for en skoleudvikling. Og på en eller anden måde, der prøver vi at sige, jamen den uddannelsesforskning, der har været gældende de sidste 10 år, kommer til kort, fordi der er for få aktører, og de kommer til de uddannelses, kan man sige, videnskabelige greb, kommer til at fjerne det pædagogiske, frem for at styrke det pædagogiske. Og med universitetsskolen og de transformationer, der prøver vi at fremme mere en pædagogisk forståelse. Godt. Ikke mere her for mig, fordi ellers så taler vi folk døde i vores webinar. Ja. Så ved jeg ikke, om der overhovedet er kræfter til nogle spørgsmål her på det sidste falderæbet. Tusind tak. Det er super interessant, synes jeg. Virkelig, virkelig spændende. Og jeg kan godt finde på nogle spørgsmål. Jeg vil lige give mulighed for, at nogle af de andre deltagere, de stiller spørgsmål. Er der nogen, der har spørgsmål, så husk at unmute og så stille spørgsmålet. Godt, så griber jeg ordet, og så hvis der er nogen, der dukker op, så kom ind lige om et øjeblik. Men jeg vil gerne for det første sige, at jeg synes, det er virkelig nogle interessante, en interessant forstyrrelse af den akademiske praksis, af den forskningsmæssige praksis, som I taler frem her. Det synes jeg er vældig interessant, og det resonerer rigtig godt med nogle erfaringer, jeg har fra universitetslivet, kan man sige, og med nogle bevægelser, der findes i universitetslivet. Det tror jeg, vi kan få mange gode, lange samtaler om fremover, og det glæder jeg mig rigtig meget til, hvis I har lyst til det. Et af de spørgsmål, eller et af de begreber, som dukker op hos mig, det er proces. Altså det er, at det her, det I appellerer til, eller det I gør jer til fortaler for, det er i høj grad en procestænkning, hvor at forskning ikke så meget er orienteret nødvendigvis imod et output, men mere, at det er en kontinuerlig proces, som man befinder sig i med en række forskellige deltagere. Og det I nikker
Så det fortolker jeg som, at I er enige i det. Men er der nogle udfordringer i at arbejde med sådan en procestilgang? Det synes jeg vil være meget interessant at høre jeres perspektiver på. Jamen, jeg tror, du kan, altså, det kan jeg fuldstændig sætte mig ind i, fordi jeg jo i den grad er medarbejder også, kan man sige, i mange andre forskningsprojekter. Ikke? Og jeg tror, det der sker, hvis man skal forklare det sådan bedst, så kan man sige, det er netop en måde at bedrive læreruddannelse på, som er, hvor læreruddannelse og forskning og skole er integreret. Og på den måde er det jo processuelt, som du siger. Så kan man jo sige, eller min forskningschef, hun vil jo altid sige til mig, men hvad er det for nogle output? Altså, vi skal også have nogle artikler på BFI-listen og så videre. Og der tror jeg, der sker det, eller vi kan jagtage, der sker det, at når man er medarbejder, for eksempel forskningsmedarbejder på en professionshøjskole, så forestiller jeg mig det lidt ligesom, at man går på en vej, ikke? Og så er der kortervarende afmålte projekter, du er med i et forskningsprojekt i 2 år eller i 3 år, og så integrerer man jo på mange måder den viden, man også har her. Vi bruger også universitetsskolen som et felt, kan man sige, hvor vi har adgang til skoler, hvor der er nogen, der er vant til at samarbejde på denne her måde. Og så det er jo ikke på den måde, der ikke også bliver produceret forskningsoutput efterhånden. Der er noget, der vil komme ud af det spor, vi ligger sammen med lærerne i det her fagdidaktiske undersøgelsesfællesskab. Men det vil også så at sige, kaste noget af sig i de sideveje, du går ned af, som den forsker, der er ansat og involveret i mere kortvarige projekter. Men det betyder også, når man er ansat i en forskningsafdeling, hvor man jo altid er, hvad kan man sige, involveret i kortervarende projekter, så er der stor energi i, at der også er noget, der hænger sammen. Altså, at det her, det skaber også en sammenhængskraft i læreruddannelse, i forskning og i skoleudvikling, igennem det der lange, lange samarbejde. Men der skal nogle særlige præmisser til stede. For eksempel det her tætte samarbejde med de skoler, eller forpligtende samarbejde med de skoler og med de kommuner, som vi har med. Måske kunne man også sige, fordi det er meget interessant, Conny, det du siger det der med den procesprodukt, fordi det er jo rigtigt nok, at hvis man kigger på forskning, så har den det der med viden, der virker. Vi kan vise, hvad der virker. Og det er sådan produktorienteret. Men det forskningsbegreb, vi lægger frem her, det er mere proces, det har du ret i. Men det jeg vil måske... vi bruger jo med vilje begreber som eksperiment, transformationer, for ligesom at understrege det mere operative i selve, altså mere bevægelsen i det. Og det handler også om, at man kan jo sige et eller andet sted, at didaktik og pædagogik dybest set kun kan forstås som form, formgivning, altså som bevægelse, og ikke så meget som produkt. Nå, men så kan man måske sige også, hvad de produkter, man så producerer, altså jeg tænker jo ofte, at det man skriver, når man skriver en artikel, så er det jo ofte lige så meget et udkast. Altså det er der, præcis, hvor man er på nuværende præcis tidspunkt. Præcis. Så sender man det ud i verden med forhåbning om, at der er andre, der læser og diskuterer med en det, som man kaster ud på det tidspunkt. Så det er helt klart, det er et bestemt blik på, hvad skoleforskning er for en størrelse. Ja, det er super spændende, synes jeg. Ja. Men det gør det også sårbart, fordi folk vil jo udefra gerne vide, hvad, altså, kan I lige sige lidt mere håndfast, hvad er det rigtige og forkerte, ikke? Og der kan det her format jo ikke, eller det er ikke ambitionen på den måde. Det er et langstrakt partnerskab, samarbejde, ikke? Mellem flere aktører, og det kræver tid. Altså det har vi i hvert fald også erfaret, og meget det betyder tid. Ja, ja. Tid og tillid. Ja, præcis, præcis, præcis. Ja. Er der nogle andre spørgsmål? Måske kunne vi få lidt feedback på vores første webinar. Nej, det er fint. Men altså, jeg kunne godt tænke mig, at det ikke er decideret feedback på webinaret, men det er bare at fortsætte den faglige samtale. Men det er altså det er sådan pragmatisme, ikke? Altså pragmatisme som et overordnet paradigme også, som jo på mange måder kan være med til at rammesætte den, altså det, som I beskriver som universitetsskolen og den processuelle tilgang, som jeg læser ind i det. Altså både i forhold til det eksperimenterende og også det transformative. Og man kan sige, altså, at menneskelig udvikling og samfundsmæssig udvikling er nogle af de store begreber, som man jo også altså, kan sige, at det her vi understøtter. Ikke? Altså, det er vel det, der er outputtet, hvis mennesker snakker om output. Altså, det er jo en kontinuerlig udvikling af både mennesker og,
og sociale fællesskaber. Ja. Ja. Jo, men der er nogle tilgrænsende begreber, ikke, som vil være relevante at diskutere, altså abduktiv, altså det abduktive i det, så ved jeg ikke, så der er, men det kan vi jo, det vil være en fin diskussion at fortsætte i hvert fald. Kan altså noget, hvis der ikke er andre, altså både som feedback, men også altså det jeg tager med mig fra jer, det er at jeg kunne super godt tænke mig nogle virkelig gode værktøjer til at samarbejde med skoler. Altså, og værktøjerne hedder tillid og lang tid og det abduktive, altså at udvikle noget sammen, hvor jeg jo oplever, at skolerne har virkelig travlt med virkelig mange ting. Så et langt sejt træk, netop som I siger, det kan være svært at få den mulighed, ikke? Altså, hvad skal der til for, at jeg kan efterligne jeres samarbejdsmodel? Vil være super nice at få tid til både at høre fra jer, gode forslag, hvor kunne man starte, og også måske, hvis vi skal udvikle webinaret som en del af grunden, altså af centerets måde, at sige, hvordan kan vi befordre eller give idéer til, at vi kan bruge hinandens måder at gøre ting på. Netop især sådan noget som jeres på tværs af institutioner. Det er jo monstervigtigt. Ja. Og det er svært, ikke? Så det vil jeg da frygtelig gerne have. Måske et oplæg, og så et kvarters diskussion bagefter, eller sådan, hvordan man nu kan gøre de her webinarer. Det tager vi med som et input til noget, som vi kan prøve at arbejde videre med i centret. Og jeg er sikker på, at vi godt kunne snakke meget længere tid sammen, men klokken den er nu 11.01, og af respekt for vores allesammens temporalitet, vil jeg sige tusind tak til Dorte og Alexander for jeres oplæg, og jeg glæder mig til at fortsætte samtalen, og jeg håber at se mange af jer igen. Og som den aller sidste ting, så vil jeg sige, at vi har jo både en hjemmeside, Center for Grundskoleforskning, og vi har også en LinkedIn-side, som I er meget velkomne til at poste på, og til at tjekke jævnligt for nye oplæg. Jeg tror, Marianne, hun havde den fremme før. Men tak for nu, og vi ses til næste webinar, og vi skal nok prøve at følge op på at køre videre med sporet omkring universitetsskolen, og hvordan vi kan dele de erfaringer, der er videre.